Ah. Det lukker godt. Første gang i den nye Kuga. Ja. Den her, den er der da om noget hype om. Ja. Altså, vi sidder her, og de første i Danmark, der har fået et eksemplar. Og allerede står der masser omkring os, og vil ind og se og prøve og føle. Og vi har ikke engang meldt noget ud til nogen. Nej, det er godt. Folk, det spreder sig hurtigt. Ja, det går stærkt. Så. Men vi har også glædet os jo. Det har vi. Alle har glædet sig. Ja. Så man kan godt mærke interessen for den her, den er stor. Førstehånds indtryk, det ser ud som om det er lækre materialer, og det er bygget rigtig fint op. Altså det her, det er en ST-line, ja. Som er det Ford siger bliver den mest populære, ja. Model. Ja. Og den her har fået et par pakker i, udover. Altså den har fået en X-pakke, og så har den også fået en førerassistancepakke og en teknologipakke. Så der er faktisk næsten alt i den her. Ja, altså det er jo de pakker, der giver mening til en moderne bil, ja. I dag. Ja. Så den her, den har, hvad hedder det, bliss, eller mere i sidespejlene, hvis der er et eller andet omkring en. Den har frontkamera, den har bakkamera, ja. Parkeringssensor for bag, den har head-up display. Ja. Sindssygt fedt, den lige, når man går ind i bilen og tænder den, så kører displayet lige op. Ja, ser godt ud. Stor 12,3 tommer og digital instrumentering. Virkelig også en lækker skærm. Ja. Jo, hvor du kan skifte visning og så videre, ikke? Ja. Der er mange fede detaljer i den. Ja, kan vælge fuldstændig, hvordan du vil have det. Jeg synes virkelig, at man får et lækkert kvalitetsindtryk, når man sidder i den her. Jo, men det må man sige. Man kan godt se, at det er et produkt, hvor man har bygget det i nogle materialer, der er nøje udvalgt. Og, ja. Det er bygget korrekt. Ja, det virker godt afstemt. Lige præcis. Og det er, altså man kan sige, det er simpelt. Der er ikke, det er sådan, som Ford også gør det i dag, med få knapper og alt styres fra skærmen. Altså den her ST-Line, det er jo også med lækker røde syninger, som man kender det fra Ford, ikke? Og lækkert læderret og delleder. Det render jo igen, de røde syninger på både modder, ja. Og igennem hele kabinen, ja, ja, ja. Gennemført. Det må man sige. Ja. Og så har den jo Bang & Olufsen. Lydanlæg også med i X-pakken, ja. Lige præcis. Det spiller også. Der sidder både højttaler heroppe foran os og om bag også i dørene. Der er den også en fed detalje, lagde vi lige mærke til med bakkameraet. Ja. Der er simpelthen sprinkler. Separat sprinklerdys til bakkameraet. Ja, det der med, det bliver beskidt om vinteren og sådan, ja. Noget, eller sådan noget, det er vi ude over her. Ja. Pladsen i den. Altså, nu er vi siddet på bagsæderne begge to, og også været om i bagagerummet. Lige præcis. Jeg er overrasket over, hvor meget plads der er i den. Jamen, det må man sige. Altså, det er jo imponerende, at man kan sidde som voksen mand foran, og samtidig som voksen bag i at have fornuftig benplads. Ja, der er stadigvæk, selvom at vi sidder her har masser af luft foran ben, så er der også luft til vores ben. Og vi er altså været 185 og 190. Ja. Ja. Så, fed detalje, man kan rykke bagsæderne frem og tilbage. Lige præcis. Så det vil jo også gøre, at hvis man ikke har nødvendigvis det samme ben behov plads, så kan man simpelthen trække sædet lidt frem, ikke, og få noget mere bagage. Nemlig. Alt i alt, så har den bare rigtig mange fede, eksklusive løsninger. Man sidder lige og kniber sig lidt i armen over, at den som udgangspunkt koster 286.000 i en ST-Line udgave. Ja, lige præcis. Der er ikke noget at sige til, at den er populær. Nu kommer der endnu flere ind for at kigge på den. Ja, det er altså, det er fedt. Vi må desværre ikke tage en tur i den. I den her. Så ja. Vi har en tur til gode. Vi har kørt få meter i den rundt her lige, men men den store tur i forhold til, hvordan motoren er med det hybrid, plug-in hybrid og CVT-gearkassen og sådan noget, det kommer vi tilbage til, ja, det når vi får nogen, vi kan tage prøvetur i. Ja. Men førstehåndsindtrykket, den første model her i Danmark, det er i hvert fald lækker. Man kan også se, folk er, ja, alle dem, der lige har været inde og kigge i den her, inden vi kom ind og sidde i den, de er imponeret. Det jeg tror, det er ikke kun os. Nej, man kan godt se på dem, at de er yderst tilfredse med det sådan her, at bilen nu er blevet, ikke? Ja.
Jeg tror, der er rigtig mange, der er over, det er over 1.500, der har lagt en bestilling på den her, som ikke har set bilen endnu. Lige præcis. Og de må blive bekræftet i, at det var det rigtige valg. Ja. Og omvendt, så er der nok også nogen, der har gået og lurepasset lidt, lige skulle se den i virkeligheden. Så må ikke, der bliver run på, fortsat på bestillingslisten på Kugaen her. Men det er dejligt at få den at se. Sidde i den. Sidder sindssygt godt. Det må man sige. Det er... Det er lækkert. Ja, altså det, jeg kan godt lide det her med, at man får lidt støtte, både i bunden og i siden. Ja. Det kan du tro. Ja. Kig ind. Ja. Der er mange, der gerne vil se den. Nu er vi også færdige med at snakke om den. Ja. Så nu kan andre komme til at kigge ind. Ja,